Først og fremmest bliver det en meget svær opgave. Det er et godt hold. Vi har blandt andet talt om, at vi skal være godt organiseret, i hvert fald som hold. Det bliver en god test for os unge gutter. Igen, så er det ikke nogen, man sådan kender, og det er også det, der, lidt, der gør det svært. Det handler om at være klar og klog. De har sikkert nogle rigtig dygtige individuelle spillere. Spørgsmålet er jo så selvfølgelig, hvad kan de som hold? Jeg glæder mig rigtig meget. Det bliver fedt. Det betyder meget, når man spiller derinde, at man har den opbakning. Jeg synes, vi får en rigtig rodet start. Så er det selvfølgelig også det Europa League. Det gør også, at vi ikke kender vores modstander lige så godt, som vi gør i Superligaen. Og derfor skal man også lige bruge lidt tid på at finde en anden i kampen. When I was on the bench and he called me, and my first thought was, what impact can I put in the team so we can have a better result? Jeg må komme ind og give nu til holdet, når jeg først får chancen. Og det at få et mål på toppen af det, det hjælper os selvfølgelig på selv lidt, men også i det store billede. They supported well and cheered very well. Even though we were down, they were still giving more motivation. En smule skuffet, vil jeg sige. Taget i betragtning af, at jeg godt synes, vi kunne have gjort det bedre, end vi gjorde i dag. Vi ramte ikke dagen, og så må vi også bare give dem Pakistan. De er effektive, når de får chancen. The same way they came here and they won, we can still go to their home and then beat them. Det er langt fra over, vi har en kamp mere, så vi tror stadig på det. Jeg ser frem til en rigtig hård kamp på udebane mod et rigtig, rigtig dygtigt hold, som har en masse individuelle kvaliteter også. Tonight's game, it will take the team a lot more than just playing nice football. Vi skal ud og give den fuld gas, og alle drengene skal give 100%, for ellers kommer vi ikke i nærheden af den sejr, vi skal bruge. We should be really focused on the game. Because Partizan, they are home and they will have a lot of fans. All of us should be looking forward to support the 11 players on the pitch. Because it's not only about them, it's about the team. Det bliver uden tvivl en af de sværeste kampe, vi nogensinde kommer til at spille. Vi starter ind i, som jeg rigtig gerne vil, kommer ind i hurtigt foran. Rasmus Rosenmann afslutning 1-0 til FC Nordsjælland. Og det er netop igennem midten, hvor de unge danskere får presset spillet igennem. Det var det, vi ønskede, at vi skulle score det mål, så der kom en tro på det for start. En kæmpe tro og en masse selvtillid selvfølgelig. Man er i en god position, og man ved, at man har chance for at gå videre. Et enkelt mål, så var det i teorien nok. De vil så svare forholdsvis hurtigt igen. Så scorer de på en dødbold endnu en gang. Holder bakken, han har scoret en enkelt gang før i dette års udgave af Europa League. Miletic. Første gang de er oppe i mål igen, så laver de så et mål til 2-1. Kastet til 2-1, den rammer ind. Nordsjælland spiller på vej ind. Og Marko Jankovic scorer til 2-1 for Partizan. Efter en lang periode med Nordsjælland på bolden. En godt hjørnespark, der ligger sammen. 3-1-mål, det slår selvfølgelig en lille smule mere ud. Måske vi bliver en smule mere frustreret. På tværs af det lille felt ind i Nordsjælland forsvaret. Vi viser god moral i anden halvleg og får også scoret. Udmærket afslutninger, det kan ikke holde. Ja. Den tunge Stojkovic, og så kommer reduceringen her med et kvarters penge igen. 2-3 her. Det blev desværre ikke den her omgang, at vi skulle være i Europa League. Lige nu er vi skuffet, og det er forståeligt nok, for det var et Partizan-hold, som vi godt kunne have slået ud i den her.